Velkommen til den her lille smartboard introduktion. Som regel, når man skal bruge smartboardet, så kommer man jo ind i klassen og er klar til at gå i gang med sin undervisning. Så synes jeg, som det første, man skal, når man kommer ind, det er, at man lige tænder projektoren heroppe, fordi at, den skal lige have lidt tid til at varme op. Og det gør man jo, at man tager ind den sorte fjernbetjening her. Hvis det er en af de nye projekter, eller de ældre, så er den hvid. Trykker på den røde knap, så starter projektoren op. Det er også, at man lige skal tjekke, i hvert fald hvis man gerne vil bruge den her fantastiske smart pen, som er en mulighed, så skal man lige tjekke, at der ligger en svamp her i midten, og fjernbetjeningen ligger i den ene side, og så pinden her ligger i den anden side. Så fungerer det hele bedst. Men altså, det er mest, hvis man bruger den her smart pen til at skrive med. Okay, så lad os se på, hvad vi skal. Vi tager computeren op og åbner op her. Og der er altså et rigtig godt tip her. Det er altså, at inden man lige stikker alle mulige stik ind i den her computer, så lad den lige starte op, så den er klar. Ellers så bliver den lidt overrasket. Og så tager man ellers kablet over fra skabet her, eller hvad det nu er. Det skal helst være rullet op, og det er også sådan en lille husker her, når man er færdig, rulle det op omkring skabet, eller så ligger der, og der er nogen, der træder på det. Det er ikke så godt. En anden ting, man lige kan kigge på, inden man sætter noget i, det er det her blå billede her, som regel er der i alle projekterne. Så man jo lige tjekke, om det nogenlunde passer med tavlen. Det skal det helst gøre. Og hvis det ikke gør det, så synes jeg, skal man altså lige kontakte modellerne og sige, at vi ikke lige kan rette projekterne til, så det nogenlunde passer med tavlerne. Okay, så lad os sætte stikket her i. Og vi har tre forskellige slags stik. Der er det her sådan stik med mange ben i. Det er det, der giver billedet. Og det skal sættes i det pas, eller det pågældende stik i computeren. Det gør jeg så nu. Der er ingen grund til at skrue de her skruer fast. Bare sættes i. Og så har vi et meget lille tynd stik. Det er til lyd. Og det skal sættes ind i, hvis der er flere forskellige små stik i computeren, så er det med sådan nogle øretelefoner på, at man skal bruge. Jeg tror også, det er grønt. Så sætter I her. Så er der lyd. Og til sidst, så er der det her USB-stik her, som skal sættes ind i en USB. En gang i computeren. Og tjek lige, det passer til, om man ikke vender det forkert. Sådan der. Og så kan man jo altså også sætte sin strøm til. Her, hvis man ens computer er ved at være gået tør for strøm, så kan man sætte strøm til her. Yes. Okay. Og så kan der så ske forskellige ting. Indtil videre, der skete der ikke rigtig noget. Så man er heldig, så kommer ens skærmbillede op her på tavlen også. Det gjorde det ikke her hos mig. Yes, jeg vil også lige sige, at USB-stik her, det er jo det, der gør, at man kan flytte eller skrive på tavlen her og bruge sine fingre eller pind som mus deroppe. Så hvis man ikke har brug for det, så er der ingen grund til at sætte USB-stik i. Hvis man bare bruger det som et projekt, så er der ingen grund til at stikke USB-stik i. Okay, yes. Så lad os prøve at se, om vi kan få billedet op her, og kommer altså ind til sin computer. Og det så ud til, at jeg var heldig. Den fangede faktisk en computer der. Så jeg vil lige logge ind her. Det kan jo være, at man allerede var logget ind. Og det ser sådan set meget fornuftigt ud, det her. Hvis ens computer ikke viser det her skærmbillede, så synes jeg, at den nemmeste måde, hvis det er en Windows-maskine i hvert fald, det er at trykke på den knap, der er helt nede til venstre for neden, med sådan et flag på, Windows-tasten, som man også sidder og trykker på den, og tryk på P, så får man en mulighed, hvor man kan vælge, om man kun vil have et billede på sin PC, eller man også vil dublere billedet, så det kommer op på skærmen her, det vil man som regel gerne. Hvis man vælger den øverste mulighed, så er det kun på PC'en, men jeg vælger altså nummer 2 her, dublere, og så får jeg altså sørge for, at det her skærmbillede her, det er både på min PC og på skærmen deroppe, sådan der. Så skulle den være i orden. Hvis det ikke virker med billedet, så kan man jo gøre det, at man lige tager det her stik ud til billedet. Lige tager det udgang og prøver at sætte det igen, så kan det være, at der sker noget. I hvert fald en mulighed. Så se om der kommer noget op. Og en anden mulighed, det er altså, at så man genstarter computeren.
En dårlig idé det er, hvis man har rigtig mange ting kørende. For eksempel 1000 dokumenter, 1000 browser eller et eller andet, der kører. Så hvis man lige genstarter computeren, så får man ligesom lukket alle de der ting ned. Og altså begrænset, hvad en computer den kan køre samtidig. Så prøv at genstarte også. Det er bare nogle gange også at hjælpe på det her. Yes, okay. Så ser det ud til, at billedet op og køre. Jeg vil også lige sige, at hvis billedet for eksempel ser mærkeligt ud, det ikke er særlig bredt, eller det er smalt, eller et eller andet, så kan det altså noget med opløsningen at gøre. Og det kan man så gå ind og ændre på sin computer. Det vil jeg vise i den næste video, hvor jeg bedre kan se, hvad der er, hvad jeg trykker på. En anden ting, det kan være at kigge på, hvis det ikke hjælper, så kan man altså bruge fjernbetjening her, hvis man har mod på det, så kan man gå ind i nogle menuer, der kan man altså ændre på opløsning også og sådan noget der. Så det er også en mulighed. Så lad os prøve at kigge lidt på lyden. Og der er forskellige muligheder igen, hvis lyden ikke virker. Man skal selvfølgelig være sikker på, at stikket sidder i her. Det lille stik, som giver lyd. Og så kan man altså gå over i skabet også og se, skulle der hænge nogle løse ledninger. Jeg har taget det dårligste skab på hele skolen her, det vil gå fuldstændig fra hinanden. Og der kan man altså gå ind og se, hænger der nogle løse ledninger, som ligner sådan nogle små stik til lyd. Så sæt dem i, så er der højst sandsynligt det, der kan være galt. En anden ting det er også, at for at lyden virker, så skal skabet som regel være åbent. Så man skal lige tjekke, at skabet er åbent. I nogle skab sidder der også en kontakt, man skal tænde på, for at få lyden til at virke. Så kan det også være, at de her højtalere, der sidder, ikke virker. Der kan man måske, hvis man ikke selv er så højt, få de lave til lige at stille sig op. Og det her vedkommende skal gøre, at man skal lige tjekke, at højtalerne er tændt. Der er sådan en knap til at tænde og slukke på, og så er der nogle skrue op og ned knapper. De skal ikke være skruet helt op, så de skal altså være skruet så langt med ud som muligt. Så burde det altså fungere. Der findes også nogle frække elever, som har en tendens til at tage stikkene ud herop. Man kan altså lige tjekke, om de stikken sidder i op i højtalerne. Og så er der altså også nogle stik op på projektoren heroppe, som kan være taget ud. De nye projektorer, det er ikke sådan lige at tage de stik ud, de er gemt væk, men de gamle projektorer, der sidder stikkene på siden, og der kan man så også kigge efter, er der nogle løse stik der, så prøv at sætte dem i. Det er som der sidder to af de små lysstik i heroppe. Det ene skal gerne ind i en indgang, der hedder ind, og den anden skal komme være ind i en indgang, der hedder out. Og det kan være, at der er blevet bygget rundt på dem for at lave sjov. Det kan man altså også eventuelt lige prøve at få en elev til at gøre det for sig. Yes. Det kan også være, at man aldrig bruger lyd. Det er der nogen af os, der ikke gør, stort set. Og så kan der være sådan en ret irriterende pivelyd, fordi at der sidder et løst stik et eller andet sted. Og den lyd kan man altså komme af med, hvis man tager fjernbetjeningen, og jeg kan se, at min computer den faktisk måske er lidt i vejen her. Sådan der, jeg skulle lige flytte den lidt. Der kan man så tage fjernbetjeningen herhenne til projektoren. Og der kan man nemlig skrue op og ned for lyden. Det er også en af de muligheder, der er, hvis der er lyden ikke er på. Så kan det være, at der er skruet ned for lyden her på fjernbetjeningen. Der er sådan en skrue op og ned volumenknap. Og den kan man altså så vælge at skrue helt ned. Den er skruet helt ned her, derfor er der ikke noget støj. Men hvis man skal bruge lyden, så skal den selvfølgelig ikke være skruet ned. Og så må man så trykke den op, så der kommer noget lyd på. Så den, det er også en ting, der kan være gået galt. Yes. Ja. Lad os gå videre til med touchdelen af det. Og der er også forskellige ting, man lige skal være opmærksom på. Hvis der ikke er lys i bakken herhenne, pillebakken overhovedet, så er den ikke tændt. Og igen, der kan man altså tænde den ved at trykke på den store knap over til venstre, den tænder man på. Så skulle gerne komme lys. Hvis der ikke kommer lys, så er det højst selvfølgelig også, fordi man ikke har åbnet skabet herovre eller tændt på kontakten herovre. Det er lidt det samme som med lyden. Forresten, med hensyn til lyden, så der er flere ting, man kan gøre for at få lyden til at virke, men det viser en senere video, hvor jeg bedre kan se, hvad der sker på skærmen her. Yes. Okay, det er lige sidespring. Okay, så er der forskellige ting, der kan gå galt her, der gør, at man ikke kan få touch. Man kan se her, at det ligner, der er altså et eller andet, der sker, når man rører skærmen eller med tavlen her, så der er hul igennem. Men hvis der ikke er hul igennem,
Det kan man se ved, at der for eksempel den her lille bitte lampe ved siden af lidt til højre for tænd- og slukknappen her, den lyser rødt, så er det højst sandsynligt altså fordi, at der er noget galt, der er ikke forbindelse, så man kan lige tjekke, sidder ens USB rigtigt i her, og der kan man så skrive over i skabet. Er der nogle løse USB-ledninger herover, der måske kan sættes i et sted? Og eventuelt så kan der også hænge simpelthen en USB-ledning ned her, som der er en elev, der har været morsom og taget fra. Og det kan man altså så sætte op, den skal sætte op fast under den her pindebakke her. Det giver rimelig sig selv, hvor den skal sættes i henne. Altså man tør rode med det, så kan man jo altså gøre det. Det kan også afhjælpe. Yes. Hvis det så hjælper, så skulle man gerne være op at køre. Så kan der så også ske det, at den her grønne lampe her, den står og blinker, i stedet for, at man ikke rigtig kan få hul igennem. Og der kan man altså også udrede nogle tråde der. Det vil jeg igen vise på en anden video, hvor man bedre kan se, hvad der er, jeg gør her på skærmen. Altså. Et par små ting mere her på falderæbet. Nogle synes nogle gange, at billedet er lidt utydeligt. Hvis det er en af de gamle projektorer, man har med at gøre, så findes der altså en knap på siden af projektoren, hvor man altså kan køre lidt op og ned for at se, at man kan gøre billedet lidt tydeligere, hvis det passer en bedre. Men de nye her er der ikke så meget at lige at gøre med det. Så er der også den ting, at man kan, en ting, der kan nogle gange gøre, at hvis man ikke kan få billedet op, så ligesom kan afhjælpe det. Det kan være, at man tager fjernbetjening, og der er noget, der hedder input, eller source, hedder det højst sandsynligt. Og det kan man altså trykke på, og så kan man ligesom vælge de forskellige muligheder for at få billedet. Og der kan man sådan køre igennem, og der skal man altså, for at få det til at virke, der skal man have fat i den, der hedder computer, eller VGA, eller noget af den stil. Man kan i hvert fald prøve at køre den igennem, indtil den finder billedet. Det er noget, der kan afhjælpe det. Så kan man også risikere, at når man kommer ind og skal til at begynde at skrive på skærmen, at det ligesom måske ikke rigtig lystrer, den laver prikker i stedet for, når man skriver og sådan noget der. Og grunden til det kan altså være, at tavlen her den virker, det er ligesom et ganske tyndt lag infrarødt lys, som registrerer, hvor man har sin finger henne. Og det bruger den nederste del af tavlen til at, ligesom at blive reflekteret i, så der ser ligesom sådan en slags, det ligner nærmest en refleksbrik forneden. Lang refleksbrik her ved tavlen, og den, hvis den er stødt til, så kan man til lige tørre den af med fingeren nogle gange, at det afhjælper de ting. Det kan man jo lige prøve, og den her var temmelig støvet i hvert fald. Så det kan altså godt afhjælpe det. Hvis billedet det er helt skævt her på tavlen, og man ikke lige kan få fat i en pedal, så kan man altså også prøve selv, og se, at man kan justere det ved at lirke ganske, ganske let med projektoren, men det er altså ikke noget, jeg vil anbefale særlig meget. De gamle projektorer kan man godt lirke en lille smule med, og så få billedet til at blive lidt pænere. Der skal stort set ikke noget til, før billedet det ændrer sig meget, så man skal virkelig være forsigtig med at gøre det her, ikke til særlig godt fast. Altså. Men ellers få fat i en pedal, hvis det er et problem. Lad os lige se, hvordan vi kalibrerer det. Så bruger vi den lille knap her, helt over til venstre. Igen, lige ved siden af tænd- og slukknappen, trykker på den, så får man altså mulighed for at kalibrere. Og det er noget, man kalibrerer på, det er altså, at man tager sin finger, eller den her smartpind, som man altså også kan bruge. Og så registrerer først lige, når man slipper igen, så kører man sin finger op der, lige ved den, så slipper man, så er det blevet registreret. Kører den ind her og rammer lige præcis ved den, slipper, så er det registreret. Så det er altså ikke, når man rammer første gang, først når man slipper, at den ligesom registrerer, hvorhenne man er. Så er det kalibreret, og så skulle man meget gerne passe med, at man så kan styre nogle ting her. Og igen, hvis der er et problem med at få den her touchdel til at vide, at virke, så genstarter computeren altså rigtig godt. Og kan man ikke få det til at virke, så tag og snakke med pedeller eller IT-mænd, så man kan få se på det, så det kan blive repareret, altså, så det kommer til at virke. Det er en rigtig god idé. Når man så er helt færdig, så tager man altså bare stikkene ud her af computeren, ligegyldigt hvor rækkefølge det er. Og så husk at slukke for projektoren her. Ved at trykke på den røde knap et par gange, så kan man faktisk få lov til at slukke den. Og så husk at hænge ledningen omkring skabet herovre. Og slukke for kontakten eventuelt i skabet. Og igen, det er en god idé at tage ledningerne ud, mens computeren stadigvæk er åben. Så tror jeg ikke, den bliver så forvirret simpelthen.